Mit navn er Rasmus Bruun. Jeg er nyhedsredaktør på Den Korte Radioavis. Jeg har været her på Birkerød de sidste et år, to år, tre år, jeg ved ikke hvor lang tid. Og jeg arbejder på at lave en biografi om journalisten, der blev større end historien, Kirsten Birgit Schiøtz-Kretz Hørsholm. Og jeg tror ikke, jeg kommer for øen live. Så hvis der er nogen derude, der kan udgive den her bog, så gør det. Og så får den kommet med på Bogforum. Bodil, hvis du hører det her, jeg gjorde det for din skyld. Jeg vil gerne have alt overskud til bogen, der kommer til at gå ubeskåret til Bodil og pigerne. Og så skylder jeg Korkvist 150 kroner. Så hvis 150 kroner er bogsalget, det lige kan gå ubeskåret til Korkvist, så vil det være rigtig godt. Ej, så fedt. Det lykkes bare at skaffe en plastikpose. Så min telefon ryger ned i plastikposen. Og så kaster den i havet. Hvis der er nogen, der finder de her optagelser, så udgiv dem i bogform. Jeg kan høre havet. Jeg skal bare ned til havet. Nej. Nu er det aldrig. Udgiv den her. Hør sandheden om, hvad der skete på Birkerød. Come to Kisaragusa.